som der hun her i dag, så er det fredag den 13. Uha det. Og faktisk så er der sket noget hyggeligt her i dag, fordi at som jeg snakkede om før, så er det jo, at jeg er på mit tredje forsøg i algoritmisk struktur. Så hvis jeg kommer til at dumme den her, så skal jeg søge dispensation for det. Og i den dispensation, i den guide, der står, hvor man skal skrive, så står der, hvorfor man skal søge dispensation ud over manglende studieegnethed. Og problemet er jo, at jeg ikke har haft et eller andet dårlig oplevelse med faget faktisk. Og det er ikke sådan et sted uheldigt, at faget er ikke dårligt som sådan. Altså, lærerne er fint nok, og selve kursusgangene er også været fint nok, og det hele, men problemet er mere, at jeg må bare ikke forstå, hvordan algoritmik og datastruktur fungerer sådan generelt. Men det har jeg så nu, forhåbentlig. Jeg har lagt mærke til, at hvis man skal bestå, så er over halvdelen af alle de her spørgsmål, man skal besvare rigtigt. Og det er jo rimelig sygt, faktisk. Men igen, en af de største problemer, det bliver at søge dispensation for det, fordi det er jo blevet strammere siden sidst. Og det er jo også helt klart, altså det er jo helt forståeligt. Altså hvis man ikke kan forstå det her, så synes jeg heller ikke, man fortjener at gå videre. Og det er jeg helt enig i. Så det bliver sådan lidt sindssygt, eller det bliver ikke, ja, det bliver sindssygt, men det bliver også meget skræmmende på den måde, at hvis jeg ikke kommer til at bestå det, så tror jeg heller ikke, jeg kommer til at få den dispensation for at kunne ligesom læse videre til bacheloruddannelsen, eller til bachelor-eksamen, og så må jeg lave noget andet. Og dertil så tænkte jeg på faktisk nogle andre ting, jeg kunne lave. Det ene det var, at tag en anden uddannelse, en erhvervsuddannelse inden for datateknik, altså som datatekniker, og den anden ting, jeg tænkte på at lave, det var at prøve at lave mit eget firma, og der tænkte jeg på at måske arbejde sammen med nogen i hvert fald om at lave i det her firma her, og hvad det egentlig skal handle om, det er to ting, jeg tænkte på at lave. Det var det ene, et firma, det skulle. Hvorfor er der nogen skyld, fører jeg i? Nå. Jeg ved ikke, kan I se det? Ja. Nå. Alligevel. Det er to firmaer, der er det, jeg tænkte på at lave. Det var det ene, var, at det, hvor vi hjælp folk med at lave et firma. Det var det ene, jeg tænkte på. Det andet, det var at eller være sådan en iværksætter, og så sige, at jeg gerne vil hjælpe andre folk med at være iværksætter. Men det, der allerede nogen har lavet. En anden ting, jeg tænkte på, det var at lave et, ikke bare en hjemmeside, men lave et firma hjemmeside. Ellers så tænkte jeg på at lave en, nogle forskellige hjemmeside, eller back-end hjemmeside, server-mæssige ting. Og jeg har jo i hvert fald været i fritiden lavet sådan noget i den stil der, så det har jeg i hvert fald prøvet. Det har jeg i hvert fald sådan rimelig styr på. Og jeg har også lavet hjemmesider før, så det er ikke det, der er det svære i det. Så, men jeg håber virkelig, at jeg står for det. Jeg synes, det er det sjovt, og jeg synes, det er også stadig interessant. Så jeg vil ikke bare gå ud og arbejde, fordi jeg er ikke skoletræt sådan. Så, og det sværeste, det bliver nok at kunne tjene penge på det her, man har lavet nu. Og med den erfaring, jeg har nu, så ved jeg ikke helt, hvad jeg skal gøre for at kunne tjene penge sådan på daglig basis, og det der problemet lige nu. Men nu ser vi, hvordan det kommer til at blive. Forhåbentlig så består jeg den. Og det er jo kun algoritmetik og datastruktur, som jeg mangler, som jeg har som hængeparti, og det er det eneste, altså faktisk. Og jeg tror heller ikke, jeg mangler så meget, før jeg består den. Altså, jeg mangler ikke så mange point. Og ja, forhåbentlig, så kan jeg i hvert fald bestå den. Så ja. Så jeg tror, faktisk en anden ting, det var, at lige nu så er jeg også i gang med at gå igennem de tidligere eksamener igennem, og lige at prøve at lave opgaverne, og så bagefter ved siden af se på, hvor mange jeg har rigtige. Og dertil så har jeg lagt mærke til, at en af de største problemer, det er at selve at lave de algoritmer der. Selvfølgelig så har jeg styr på, hvad man skal gøre, hvad for nogle algoritmer man skal bruge, men problemet er mere at ligesom skrive den direkte op
og så ligesom kunne finde ud af, hvordan man skal opsætte algoritmen i forhold til den ligesom i forhold til den template-algoritme, der er. Og det der er desværre det for mig. Så ja. Det er den del, jeg har svært ved. Ellers så har jeg sådan rimelig styr på alle de multiple choice opgaver, som kommer i starten, som handler omkring recurrences og og hvordan en algoritme den udføres. Så ja, jeg tror vist det var det. Og nu har jeg faktisk også fået at vide, hvad for nogle bøger vi skal have til næste semester. Altså 6. semester, bachelorprojektet. Og der er til, at vi har avanceret algoritme i deres struktur. Så har vi, og det er som et, og det er et valgfag, og det andet valgfag, det er avanceret syntaks og semantik. Jeg kan ikke lige huske, hvad det hedder præcist. Og så det tredje, det var databaser. Det er et obligatorisk fag. Og så er der, hvad nu det hedder, så var der selve bachelorprojektet. Jeg kunne ikke lige huske, hvad den sidste hed faktisk. Men vi havde i hvert fald fået alt dem alle sammen at vide, og vi har også fået bøgerne til dem, de fleste at vide. Så ja, jeg tror, vi støtter det. Og ja, jeg håber, I kunne lide den her video, og vi ses den næste gang.